Vi skal i den her video se lidt mere på den platform, vi bruger her på VUC Fyn til fjernundervisning og ordinær undervisning. Og jeg vil i videoen vise dig rundt på platformen og vise dig nogle af de forskellige elementer, platformen består af. Så kig med her. Der er to hurtige måder at komme til VUC Fyn Net. Den ene er at trykke på det logo, du installerede i den tidligere video, hvis du har installeret en Chrome-bruger. Så laver den en direkte hop, og du kommer til forsiden af Start VUC Fyn Net. Den anden metode er, at du i din browser skriver start.vucfyn.net, og du bliver hermed også ledt ind på forsiden. Her ser vi forsiden af VUC Fyn Net. VUC Fyn Net består af tre kolonner og en BLG-top. I første kolonne kan du se dit ugeplan. Her, hvis du er ordinær kursist og går i skole, vil du kunne se, hvornår du skal møde og hvilke fag du skal have. Hvis du er ren fjernkursist, er den her ugeplan ikke så betydningsfuld for dig, da du jo ikke har nogen timer. I midten vil der være nyhedsopslag fra skolen, fra skolens administration og fra studievejledningen. Det er vigtigt, at du holder dig løbende orienteret på nyhedsopslaget. Administrationen og studievejlederne vil her lægge informationer ud, som har relevans for dig i din daglige dag her på VUC Fyn Fjernundervisning. I højre side har du specielle events. Dette er måske ikke så relevant for fjernundervisningen, men hvis du går på en skole, så vil du kunne se, hvad der sker på skolen. Og du kan se din e-mail. Som ny kursist på VUC Fyn Fjernundervisning eller ordinær undervisning har du fået en mailadresse, som er dit unilogin. snabel@vucfyn.net. I den sorte bjælke i toppen har du forskellige genveje til nogle af de læringsplatforme, du skal bruge, når du er på VUC Fyn. Der er for eksempel genveje til din fag, der er genveje til intranettet, du kan se, hvordan du skal aflevere dine opgaver, der er Ludus Web, der er din e-mail osv. derhenad. Trykker du på selve ikonet genveje, får du endnu flere genveje. Dette er hjælpeprogrammer og for eksempel den lille grønne knap, som vi har installeret i en tidligere video. Det var så lidt om forsiden af VUC Fyn Net. Klik på næste og lad os se på nogle fag.